Hej. Vi er Aya, og vi skal deltage i det danske Melodi Grand Prix i år. Med vores sang, I Was Gonna Marry Him. Yes. Og hej med jer, Aya, Brynja og Sara. Yes. Yes. Og vi står her til Melodi Grand Prix pressemøde, og hemmeligheden den er endelig ude. Har det været lidt af en forløsning, endelig at kunne sige det højt? Ja, altså vi har bare ventet sådan med den her spænding, sådan, og hvornår kan vi sige det? Ja, det er jo så spændende. Ja. Og ja, vi har glædet os. Så. Og det er også vildt fedt at se, hvad reaktionerne er. Sådan, det er vildt spændende. Ja. Så har I allerede fået nogle reaktioner, eller venter I her tilbage efter med at snakke med venner og familie? Og ja, vi har fået en masse reaktioner. Vores mor, hun er helt oppe at køre. Ja, hun sov slet ikke i nat. Hun var på Twitter og skulle lige se det hele. Og, ja. Og vores venner, de skriger altså, ej, hvor er det vildt. Og, så ja. Ja. I er søskende, og jeres familie kommer fra Island. Mm. Og så udgør I den her duo, som hedder Aya. Og det har en speciel betydning på islandsk. Ja. Ja, altså Aya er et islandsk ord, og det betyder ø. Ja. Og vi fandt på det her navn, fordi at jeg ville lede lidt efter noget, der kunne betyde noget for os. Mm. Og på en måde så føler vi, at vi har skabt vores egen lille ø sammen, Brynja og jeg, fordi vi har flyttet så meget rundt, og det kan også være svært, men vi har altid haft hinanden. Og vi er på vores egen ø. Ja, vores ø sammen. Er vores musik og vores venskab. Ja. Og det var faktisk lige præcis det næste spørgsmål. Jeg vil spørge, hvordan er det at arbejde sammen med og stå på scenen sammen med sin søster? Det er det bedste. Jeg vil faktisk ikke gøre det uden hende sådan overhovedet, fordi at man har bare den der støtte, og man er aldrig alene. Sådan, hvis der er en, der laver en fejl, så går det nok, så tager den anden. Eller hvis man er nervøs, så kommer den anden sådan og trøster en, du kan gøre det. Sådan. Vi løfter hinanden rigtig meget op, og det er vi elsker. Jeg synes, det er mega fedt. Det lyder rigtig dejligt. Jeg ved, at I begge to har deltaget i musikkonkurrencer før. Mm. Brynja, du var med i det islandske svar på Melodi Grand Prix. Yeah. Songvakeppnin, det kan jeg ikke sige. Songvakeppnin. Jeg øver mig. Yeah. Og Sara, du deltog i The Voice i 17. Ja, det gør jeg. Føler I, at I har fået noget brugbar erfaring fra de her to oplevelser? Ja, helt klart. Altså, vi har lært, hvordan man sådan skal være i interviews, og hvordan man sådan skal præsentere sig selv. Og også bare, at vi har fået den erfaring af at stå på en scene live og optræde foran mange mennesker. Så det tror jeg er en mega stor fordel for os. Og hvis vi så vender tilbage til jeres sang, I Was Gonna Marry Him, kan I ikke prøve at fortælle lidt om den? Jo. Vores sang, I Was Gonna Marry Him, den handler jo om, at man er blevet forladt. Man har været sammen med en person og set en helt fremtid med personen. Og lige pludselig på et sekund, så er det hele bare væk. Mm. Og man står lige pludselig alene og skal ligesom finde vejen for sig selv igen. Ja. Ja. Og for os så er den mega stærk og betyder rigtig meget for os, fordi at vi er jo gået igennem meget sammen. Vi har gået igennem alt, fordi vi har været sammen 24-7, siden vi var helt små, og vi er bedste veninder. Og vi har sådan set hinanden miste kærester og vores mormor. Og, sådan. Og vi kan bare mærke hinanden. Det den ene mærker den anden, og det gør os, vores bånd bare helt specielt. Og det er også det, vi vil vise i sangen, at vi er stærkere sammen. Og vi kom igennem det stærkere på den anden side. Men uden hinanden kunne vi ikke have gjort det. Altså, så selvom det er nogle andre sangskriver, så er det stadig jeres sang? Ja. Ja, da vi fik den tilsendt, så var vi helt forelskede, og vi kunne mærke vores historie i den. Ja. Og så fik vi lov til at ændre lidt i sangen, til at lave det lidt mere til vores. Ja. Og ja. Det er blandt andet Thomas Buttenschøn, som selv stod på Melodi Grand Prix-scenen for et par år siden, som har været med til at skrive den her. Hvordan har det samarbejde været? Ej, det har været mega fedt. Bare sådan at arbejde med andre, der også har en erfaring med Melodi Grand Prix. Og, ja, det har været vildt fedt med også den støtte. Sådan, okay, vi in good hands-agtigt. Kunne han give nogle gode tips med på vejen? Ja. Aldrig give op. Man skal aldrig nogensinde give op. Og tro på sig selv. Ja, det skal vi. Og uanset hvad, så gør vi det bedste, vi kan, og håber på det bedste. Ja. Og så her til sidst, så vil vi gerne høre lidt om jeres eget forhold til Melodi Grand Prix. Mm-hmm. Har I måske nogle gode minder, I gerne vil dele? Ja, helt klart. Altså, mit største minde er nok, eller ja, det er jo vores minde, men da jeg var i hvert fald sådan 8 år gammel, 7 år gammel, så kan jeg huske, at jeg så Emily The Forest, da hun vandt på tv, vi sad i stuen, og jeg faldt i søvn sådan i finalen, men de spiller jo dagen efter os, så var sådan, da jeg vågnede, kan jeg huske, jeg var sådan, jeg græd, fordi ej, jeg mistede det, jeg så ikke vandt hun, og sådan, og så jeg det igen, og jeg begyndte bare at græde, da hun vandt. Jeg var bare sådan, ej, hvor er det vildt, hun var bare sådan
ja, dit idol. Den person, jeg så op til. Og så er det vildt, at måske vi kan stå der. Måske, forhåbentlig. Er det en sang, I også selv har sunget? Emily the Forest? Ja, den sang vi rigtig meget, da vi var yngre. Det gør jeg faktisk stadig. Jeg kan stadig huske teksten. Og hvordan lyder det? Skal vi synge? Ja. Sky is red tonight. On the edge tonight. We're shooting stars to guide us. Eye for an eye. We will each other apart. Please tell me why. Why do you make it so hard? Look at us now. We only got ourselves to blame. It's such a shame. Tell me, how many times can we win and lose? How many times can we break the rules between us? Only teardrops. Ja. Bare lige lidt. tusind tak. Yeah. Et allersidste spørgsmål. Hvis I nu skulle udpege en sang som jeres favorit i Melodi Grand Prix, var det så Emily the Forest? Eller er der andre? Altså helt klart, hun er sådan i toppen hos mig, Emily the Forest. Og så elskede vi faktisk også Basims sang Love. Nej, Cliché Love Song. Cliché Love Song, den var god. Den var god. Men vi elsker også, hvad hedder det, Euphoria. By Loreen og Arcade af Duncan Lawrence, ham der vandt fra Holland. Den er super flot. Så vi har i hvert fald mange yndlings. Det er svært at vælge. Yeah. Og nu får I selv en sang med i Melodi Grand Prix. Ja, det er vildt. Rigtig meget held og lykke. Vi ses i næste uge. Tusind tak. Vi ses. Hej.